Miami er det finansielle og økonomiske og kulturelle center, ikke bare for Florida, men i hele det sydøstlige USA. Og i den første uge i december er det centrum for verdens største samling af kunstmesser. Byen Miami Beach vil også vise kunst og har inviteret den argentinske kunstner Leandro Ehrlich til at lave en midlertidig landart-installation på selve stranden. Den viser et af det 21. århundredes største problemer. Bilkøer med 66 skulpturer af biler i fuld størrelse. Ehrlich siger selv, som kunstner kæmper jeg konstant med at gøre folk opmærksom på klimakrisen og dens konsekvenser. Vi må lære at beskytte planeten. Der er mindst 14 forskellige kunstmesser i byen og på stranden. Og der er gallerier og kunstnere fra hele verden, der mødes med samlere og det almindelige publikum, der også strømmer til fra hele verden. Messerne viser kunst i alle afskygninger og former, fra det mest historiske og kostbare til det mere eksperimentelle eller det mere populære og til det helt kitschede. Man kan finde alt fra den mest tandløse kunst til kunst med kant, der vil råbe op og forandre vores syn på verden, men det er dyrt under alle omstændigheder. Vi
Vi er i det højkapitalistiske USA, men vigtige dele af den offentlige transport er gratis, som metromoveren eller de forskellige linjer af en gammeldags trolleybus. Busserne mellem Miami og Miami Beach koster dog $2.25 hver vej. På messen Puls kan man møde den sydafrikanske kunstner Ralph Seaman med en 11-tons pansret mandskabsvogn Spook One fra apartheid-tiden, overtrukket med 70.000 farvestrålende glasperler i traditionelle og sydafrikanske farver og mønstre. Der er også en cykel og flere våben med glasperler, alle med budskabet om at forvandle undertrykkelsen til farver og medmenneskelighed. Et andet sted i Wynwood arbejder den lokale kunstner David Anasagati på en væg med sine karakteristiske øjne, der også smykker messen Aquas indgang. Han havde også dekoreret en togbillet som et lille kunstværk i perioden. Are the children who never forget. I 2019 fejrede bydelen Wynwood sit 10-års jubilæum som verdens bedste street art sted, fyldt med fantastiske gademalerier overalt og små udstillingssteder. Shepard Fairey er en af USA's gadepionerer, der er steget til tops i både den politiske og kommercielle kunstverden og hyldes med en plakatudskedeling. Satire findes som politisk med Bush, eller som ballonmonstre, eller som reklameagtige billeder, der giver et lille blink på vejen og minder om, at Miami altid er en messe værd.